Vi har her et Akustibil Fusion 900 liters med monteret Riverside Roots baggrund. Akvariet det måler 2 meter lang, 60 høj og 75 dyb. Og Riverside Roots baggrunden, den er 4 cm høj, så den er blevet sat op. Tag lige lampen af først. Det er jo en ekstremt detaljeret baggrund, Riverside Roots. Som sagt var den 4 cm høj standard, så den er savet af, så den er så den passer til akvariet på de 60. Og den tager ikke særlig meget i dybden, men der er rigtig mange af de her løse pinde, som fiskene lige kan svømme rundt om. Og afstikker også, hvor mallerne kan lægge sig op i. Og heroppe en lille hylde, der også er perfekt til mallerne. Endnu flere af de her, hvor de kan svømme rundt om. Og lidt flere hylder til maller eller til revir for små ciklider eller et eller andet. Som man kan se, så er det ikke en baggrund, der fylder så meget. Så den er faktisk også trukket ud, for der er plads til baggrundsfilter. Så der er to riste ned i højre side. Og så er der fyldt op med 2/3 bioelementer fra bund til top. Så sidder den ekstra pumpe her til cirkulation. Noget svamp, vat og svamp. Og klarvandskammeret hernede til hovedpumpen, varmelæge, indtube, CO2 og diverse. Og ellers er det bare baggrundsfilteret hele vejen hen.